Hej, mit navn er Mogens. Nu må I simpelthen love mig derude i den store hvide verden og på arbejdsmarkedet og sidde ordentligt med din computer. Du kan få musehænder, du kan få hold i nakken, du kan få rygskader, ondt i skulderen, når jeg skal komme efter dig. Jeg har endda set nogen få brændsår af sin computer. Se for eksempel hende der. Hun sidder der og taster med sit tastatur lige så fint og stille og roligt. Men det er forkert. Det her det er det værste, der kan ske. Men det sker ikke. Kom, lad os redde hende. Uha, jeg vidste slet ikke, det var så farligt at sidde med computeren på lårene. Men heldigvis kom Mogens og reddede mig. Og jeg er inderligt taknemmelig for, at jeg ingen skader fik. Husk det nu, folkens. Din underarm skal være støttet, lige så vel som med tastaturet. Skærmen skal være ret ind mod dit ansigt. Stolen, den skal være hverken for høj eller for lav. Og husk at rette din ryg. Mogens takker af. Det var... Han sidder forkert!